Så det her det er en reklamationsvideo for det her 55 tommers Philips TV, som vi har købt fra ProShop. Problemet med tv'et er, at det har et problem med dets HDMI handshake, når du sætter det til via enten HDMI 2.1 eller 2.0. Man kan enten sætte den til bærbar eller computer. Problemet er, at 9 ud af 10 gange, så finder den ikke computeren og sender ikke noget signal. Computerne finder den, og man kan godt se, at de har fundet tv'et, og i nogle tilfælde prøver de at sende lyd, andre tilfælde så er der hverken lyd eller video, men tv'et findes, i hvert fald i Nvidia Control Panel. Men der kommer altså ikke noget signal, og hvis vi lige fjerner den her, så kan vi se, at vi slår over på den rigtige HDMI-kanal, og hvis vi går herned og kigger i Nvidia Control Panel, så kan vi se, at fjernsynet er godt nok blevet fundet, men der er altså ikke noget signal. Vi kan også prøve at sætte det i en anden port. Så nu gik jeg lige over og skiftede porten, så hvis vi går over og skifter til HDMI 3, det skulle meget gerne være der. Hvis vi kan også lige gå over på computeren igen og kigge. Det må være her. Ja, der er tv'et igen lige her. Men der er altså ikke noget signal. Og vi kan da også godt lige gå over og tjekke HDMI 4 her for en god ordens skyld. Og der er heller ikke noget. Men tv'et findes i hvert fald. Så det vil jeg prøve at vise nu, det er, at nu klipper jeg lige, og så sætter jeg tv'et i dets HDMI 2.1 med 120 Hz, som er det, som jeg gerne vil bruge det til. Og så sætter jeg det i computeren derover, så ser vi, hvad den computer siger. Godt, så nu har jeg sat den HDMI-ledning i fjernsynets HDMI 2.1 120 Hz port, som er, nu kan vi lige være sikre på, at vi er over på den rigtige, det er den, som vi har kaldt Game-konsol, HDMI 2-porten. Og der er altså ikke noget signal over på fjernsynet. Og hvis vi går over på PC'en, der kan vi faktisk se, at der skal vi selvfølgelig lige sætte det til. Og det gør vi da bare lige hurtigt. Så nu sidder HDMI'en til over i tv'et. Og så ser vi her i Nvidia Control Panel, hvis vi går over i Setup Multiple Display, så har vi muligheden for at sætte det til Philips TV. Og så trykker man jo bare Apply, så det der burde ske nu er jo bare, at der burde zoomes ind og ud, og så burde det komme på tv'et. Og så siger vi ja. Og så med det samme bliver den slået fra, og det er fordi, at tv'et simpelthen ikke tager imod det her handshake-signal. Så er der også en anden mulighed, det er, hvis man fjerner det og sætter det i de her 2.0 porte, at så får vi et lidt anderledes effekt. Så nu har vi sat det i tv'ets 2.0 HDMI port. Der er stadig ikke noget signal, men vi får en lidt anderledes feedback her. Nu er tv'et sat til, siger den, og den kan og sender rent faktisk lyd til tv'et. Vi kan se her, at lyden er sat til Ultra HD TV. Og hvis jeg prøver at køre noget lyd på tv'et her, så kan vi også godt se, at der bliver sendt et eller andet. Men der er altså ikke noget lyd, hverken fra tv'et eller herfra. Så hvis vi lige går tilbage her, så vi kan se, at vi har fundet tv'et, men der er altså et eller andet galt i det her handshake-signal, når man enten sætter det til 2.0 HDMI eller 2.1. Så er der selvfølgelig også den her ledning, som man kunne mistænke. Den her ledning er faktisk helt ny. Jeg har lige købt den, og jeg har købt den netop fordi, at jeg oplevede det her problem. Jeg havde en anden ledning, som var, det her det er så en certificeret HDMI-ledning, som jeg har købt fra AV Connections. Den kan sende op til 10K i 60 Hz, og den kan sagtens køre 120 Hz 4K. Som sagt er den helt ny. Jeg havde en tidligere ledning, som jeg troede var problemet, og som jeg så har smidt ud på grund af det her problem. Så finder jeg så ud af, at det så er tv'et, så jeg har så købt en helt ny ledning uden grund. Så jeg ved, at det ikke er ledningen, der er problemet.
lige da jeg havde købt ledningen og sat den til, så virkede den her tv-forbindelse en enkelt dag, og så nu det er 2 dage siden, og så prøvede jeg at sætte det til, og så virkede det ikke. Og det er faktisk det samme problem, jeg har haft med tv'et faktisk næsten hele tiden, jeg har haft det. Men efterhånden, som man havde sat det til og fra, så ville det her problem ligesom opstå, og så ville det ikke være der et stykke tid, og så vil det opstå igen, og så vil det ikke være der et stykke tid. Og jeg ved ikke, om det er fordi tv'et bliver forvirret i forhold til protokollen, hvis man lige pludselig sætter, HDMI til, før det er tændt, eller man sætter HDMI til på en eller anden måde, så den ikke kan lide det. Men i hvert fald, når problemet er opstået, så går der lang tid, før at du kan sørge for, at signalet kommer igennem igen. Og hvordan og hvorledes det fungerer, det ved jeg selvfølgelig ikke. Men det er i hvert fald tilfældet, at det her det er en mangelfuld mangel. Og det nytter selvfølgelig ikke noget, at man skal sidde og hive HDMI-stikket 200 gange ind og ud, og prøve en masse forskellige konfigurationer bare for at få et signal. Jeg har også forsøgt at køre, jeg kunne faktisk lige prøve at bekræfte her, at det ikke er computeren, bare for en god ordens skyld, ved bare at køre et signal fra computerens grafikkort igennem ledningen til den skærm, for ligesom bare at bekræfte, at det er hverken ledningen eller grafikkortet, det er tv'et. Så nu har vi sat HDMI'en her, den her HDMI-ledning til computeren, og den er ført hele vejen her. Og det er den gamle DisplayPort, den har vi ikke sat til. Og så fører den ind her. Vi kører ned der, rundt, op, ind i grafikkortet. Og der er fint signal. Så ja, det er jo hverken computerne, eller den der, eller ledningen, eller skærmen. Det er fjernsynets HDMI-protokol, der er noget galt med.